På et spor? Jamen, så skal vi lige finde et spor. Vi har fundet et spor. Maskinen står på et spor. Du var sætte med siden af maskinen. Hvad er det, der foregår nu, John? Har du tændt det? Hvad er det, der foregår? Vi kan prøve at høre. Vi er i gang med maskinen. Der er et fuldtog her. Så skal jeg lige have fyret det op igen. Det er godt nok. Har du ikke mere gang i her? Tænder vi kullene. Er der vand på? Det er nok, ja. Hvad kan man trykke på? Vi kan trykke på den ovenpå. Er du klar? Ja. Og fløjte, afgang. Stille og rolig afgang, ja. Alle mand ombord. Har du fuld gang i dampputteren? Det er vist lidt for stærkt her. Vi prøver igen. Stille og roligt, Det er sej stigning. Ja. Okay, nu er vi skulle sætte noget damp på. Kan den ikke køre videre? Nu skal vi lige have noget damp, så skal vi også se, om den kan bakke. Nu skal vi lige have sat noget damp på. Hvor meget? Ja. Afgang. Hvorfor ikke så hurtigt? Ej, hvad sker der her? Vi har haft en ordentlig sneboldkamp her i formiddags. Henrik, han blev våd. Ja, det gør jeg.
Hvad sker der? Der er problemer. Nogle tilbud har tabt dampen. Hvad siger du? Så dampen er gået af. Tror du ikke, at vi lige skulle tage en opfyring til? Jo. Okay, vi trykker pause. Så er vi væk. Vi kan se hernede i haven, der har været sådan en kraftig sneboldkamp. Meget, meget hæftig skudveksling. Yes, det har som sagt været snevejr. Vi har i dag den 12. februar 1991. Klokken er, Henrik? Hvad? Klokken er hvad? Den er 5 minutter i 2. Ja.